Vi introducerer her vores nye Isodan primer, som er et sidste skud på stammen i vores serie med Isodan. Vores i forvejen Glans 5 og Glans 10 færdigmalinger. Så introducerer vi nu Isodan primer 140, som gerne skulle give sådan lige den ekstra sikkerhed i sådan nogle særligt kritiske situationer. De der situationer, hvor man står ude i flyttelejlighederne, eller hvor man har sodskader eller vandskader, eller man er som her og har profilbræddelofter, hvor man ved, at det er nok sådan lige til grænsen, hvor færdigmalingerne kan klare det, så introducerer vi nu primeren her, som lige giver den en ekstra sikkerhed for jer, så I kommer sikkert i mål. Primeren er lavet, så den har en viskositet og en fylde, som gør, at man faktisk ikke kan koncentrere sig ret meget om at få et godt fyldigt lag på. Det er ofte sådan, at lavtygelserne har en stor indflydelse på dine spærrende egenskaber i de her produkter her. Det kommer helt naturligt med den profil, den har. Der er tilsat noget pigment i den også. Den er ikke helt hvid, men sådan transparent hvid, som gør, at man faktisk med det fyldige lag gang primer, så vil man med en gang topmaling kunne få et færdigt resultat. Som I kan se på loftet nu her dagen efter, så er der jo lidt kuldning på det. Det er helt normalt, at de her vandopløselige farvestoffer, de kan trænge lidt med frem til overfladen. Men det er vigtigt at pointere, at på selve bindemidlet i primeren er der ikke nogen efterguldning. Derfor skal man ikke være nervøs for, at når man har malet en gang, og man synes, det ser pænt ud, så vil det også fremstå pænt igen, stadigvæk om 2-3 måneder, eller hvor de gamle typer godt kunne stå og efterguldne lidt under malingen.